Hej og velkommen ind på kanalen og velkommen til endnu en Trick-anmeldelse. Kampen for at skille sig ud på markedet for gaming moves og tilføje nye funktioner, den er hård og har indimellem afført nogle løsninger, som måske mere skal ses som gimmicks end rent praktiske og funktionelle løsninger. Det forhindrer selvfølgelig ikke producenterne i løbende at forsøge sig med nye ting, og i dag skal vi se nærmere på SteelSeries Rival 500 moves, som mest er mindet mod MOBA og MMO-spil, men som også har gemt nogle andre tricks op i ærmet med en indbygget vibrationsmotor, der skal bruges sammen med SteelSeries Tactile Alert System. Så se med, når vi kigger nærmere på Rival 500 fra SteelSeries. Rival 500 er umiddelbart mest mindet imod MOBA og MMO-spil. Den er udstyret med op til 15 knapper, som sammen med SteelSeries-softwaren skulle kunne programmeres helt som du lyster. Og det specielle er som sagt, at Rival 500 er udstyret med en vibrationsmotor, som altså via små vibrationer kan give dig feedback om forskellige ting i spillet, og det ser vi selvfølgelig nærmere på senere. SteelSeries har valgt en ny tilgang til deres layout i forhold til andre moves til MOBA og MMO-spilleren. I stedet for at have alle knapperne samlet omkring tommelfingeren, så har du dem spredt mere ud over musen. Så der er fx ingen knap der, hvor du naturligt hviler din tommeltot, så du kan stadig løfte og flytte musen uden at komme til at trykke på en knap, hvilket jeg synes er rigtig rart og har været en af mine største klagepunkter ved andre MOBA og MMO-mus. Alligevel så har du plads til 6 knapper omkring tommelfingeren, og 2 af dem er deres såkaldte flip-down-knapper, som bruges ved at trykke ned med tommelfingeren, hvilket fungerer rigtig godt for mig. Toppen af musen finder vi naturligvis de helt standarde højre og venstre taster og et scrollhjul, der har mulighed for sidescrolling. Og bag ved hjulet der finder vi en knap, der som standard skifter CPI-indstillingerne, men selvfølgelig kan programmeres til alt andet via softwaren. Som ekstra har vi yderligere 2 knapper ved venstre-knappen og en enkelt ved højre-knappen. Alle knapperne på musen har et lækkert og tydeligt feedback ved brug, og efter en smule tilvænning, så var de lette og naturlige at komme til, hvor kun de 2 forreste tomme knapper kunne være en anelse sværere at nå indimellem. Musen den er holdt i et mat sort design med en let gummiagtig fornemmelse på overfladen. Og ved tommelfingeren og på den modsatte side af musen har du en let tekstureret overflade for at sikre dig et godt greb under brug. Rival 500 er en relativt stor mus, som dog passede rigtig godt i min hånd, men jeg kunne godt forestille mig, at den måske vil give lidt problemer for folk med mindre hænder end mig. Musen den har 2 RGB-lyszoner, som er scrollhjulet og så SteelSeries-logoet bagerst på musen, og begge to kan selvfølgelig indstilles fuldstændig separat i den medfølgende software. Rival 500 kan pt. Findes online til lige omkring 600 kr. Og på den tekniske side af tingene kommer Rival 500 ind med en vægt på lige under 130 gram. Den er udstyret med en optisk Pixart PMW3360 sensor og har CPI-muligheder fra 100 op til 16.000 og en pulling rate på 1000 Hz. Og så har den et 2 meter langt kabel, og alle knapperne på musen er rated til 30 millioner klik. Sammen med SteelSeries 3-softwaren så har du mulighed for at indstille knapper og lys og stort set alt andet på musen, så lad os hoppe direkte den vej og kigge nærmere på softwaren. Hvis vi starter med at kigge over til venstre, så har vi selvfølgelig mulighed for at lave program- eller spilspecifikke profiler. Den jeg har her er bundet op på Overwatch, og det vil sige, at den her profil automatisk bliver loaded, når jeg starter Overwatch, hvilket er rigtig lækkert, og så behøver man ikke at spekulere så meget på det. Så har vi selvfølgelig en lang liste af de forskellige knapper, der er på Rival 500, både vist i en liste herover og så lidt mere visuelt herover. På billedet af musen, hvor vi har mulighed for at både se den fra siden og fra toppen. Og så er det sådan set bare at vælge den knap, du vil ændre. Og så har du rigtig mange forskellige muligheder her med både keyboard-knapper, medie-knapper, Windows-genveje og program-genveje. Og så selvfølgelig også makroer. Og der er faktisk en rigtig god makro-editor indbygget i programmet også. Jeg kan se her, jeg har lavet en enkel makro, den klassiske IDDQD-genveje fra Doom. Og der har du så en oversigt herover, hvor du både kan se de enkelte tastetryk, men også helt ned til forsinkelsen imellem tastetrykkene, som du kan redigere, som det passer dig, og altså har mulighed for at redigere det helt ned i den mindste detalje, så efterfølgende binde den op på den knap, som du synes, du skal bruge den på. Det er også herovre på det her billede, at vi har mulighed for at redigere lyszonerne med nogle forskellige effekter heroppe først, og så selvfølgelig forskellige farveindstillinger efterfølgende. Dine CPI-indstillinger kan du også ændre herinde. Der er 2 forskellige niveauer, du kan indstille den i, som du så kan skifte imellem på musen på den knap, du nu vælger at angive. Det er jo så midterknappen her som standard. Og hvis det skal være helt teknisk, så har du også mulighed for at ændre ting som pulling rate og acceleration osv. herover, hvis du skal virkelig i detaljerne med det. Men en af de ting, der adskiller Rival 500 musen, det er selvfølgelig det her tactile alert system, og det ændrer du hernede, hvor du har mulighed for at lave forskellige af dem, i princippet lige så mange som det skal være, som du så kan binde op på en knap, og du har mulighed for at vælge forskellige typer af vibrationer. Og det kan fx være bundet op på spil, så musen giver dig et feedback baseret på cooldowns eller andet i din spil, hvilket kan være super praktisk.
Jeg har indstillet det for eksempel til brug i Overwatch, når jeg spillede med Soldier 76, med en timer, der var indstillet til mit Biotic Field og et andet til min Helix Rockets. Så når jeg havde brugt en af de evner, og min cooldown var over, så gav Rival 500 mig simpel besked via vibrationerne om, at nu var mine evner klar til brug igen. Det virker måske som et spøjst gimmick, men det virkede faktisk rigtig godt, og det betød, at jeg under spillet kunne holde mine øjne på sigtet, og altså ikke behøvede at skifte fokus ned for at se, om mine evner var klar til brug, for det fortalte musen mig simpelthen. En lille ting, men super smart, når det fungerer så godt, som det gjorde her. Jeg synes, SteelSeries med Rival 500 har lavet en rigtig god mus. Det er langt fra i alle spil og situationer, jeg har brug for en masse ekstra knapper, men jeg kan rigtig godt lide at have muligheden i det spil, hvor det er et plus. Og den måde SteelSeries har lavet layoutet på Rival 500 betyder, at de ekstra knapper ikke er i vejen, når jeg ikke har brug for dem, som jeg har oplevet med andre MMO og MOBA mus. Under hele min testperiode oplevede jeg på intet tidspunkt problemer med tracking eller andet, og PixArt-sensoren den har leveret rigtig solidt hele vejen igennem. Og knapperne på Rival 500 skal altså også have et stort plus med herfra. Jeg må indrømme, at jeg var sådan lidt skeptisk over deres tactile alert-system, da jeg læste om det første gang, men jeg synes faktisk, det fungerer rigtig godt og er implementeret rigtig fint i softwaren også. Og det kræver selvfølgelig lidt opsætning, men hvis du først er igennem det, så synes jeg, det tilføjer et rigtig godt og praktisk ekstra lag til din spil. Så Rival 500 kan helt klart få en stor anbefaling med herfra, hvis du er ude efter en mus med ekstra knapper. Specielt til en pris omkring 600 kr, hvor jeg synes, den sagtens kan konkurrere med dyre mus, både på kvalitet og funktioner. Endnu en gang tak, fordi I tunede ind på Trick på YouTube. Som altid håber jeg, I kunne bruge videoen til noget, og hvis I kunne, så brug endelig i kommentarfeltet eller like-knappen under videoen. Vi er rigtig glade for jeres feedback, både på vores videoer, men selvfølgelig også på produkterne i dem. Og hvis I ikke har gjort det endnu, så synes jeg bestemt også, I skal finde vej til abonner-knappen dernede, så I ikke snyder jer selv for noget af vores fremtidige indhold. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i den næste video lige her på kanalen inden alt for lang tid.